Så fjolleponny solotur nummer 2. Nej, kom. Gå videre. Fjolleponny tigger. Du kan se, vi er så langt hjemmefra. Nej, lån nej. Du. Åndsbolle. Du, stop så. Dygtig. Det var godt, skat. Nej, ikke så dygtig. Han prøver på græs. Åh, oh, det ved ikke, hvad det var. Du, åndsbolle. Brrr. Super. Så må vi, når vi har gjort noget før for tiden. Eller koncentrere mig om fjolleponny. Nå, vi sejre. Kommer der en bil. Vi står i grøftekanten og holder pause. Der er motorvejen. Vi er lige reddet over. Helt alene mig og Gandhi. Så vi er på vej over for at se ridehallen. Vi har jo været der, men vi skulle bare lige træne. Helt alene. Så lige nu holder vi pause, fordi vi var så dygtige. Vi redder over motorvejen helt alene. Så jeg ved ikke, om man kan se bilen. Jeg kan i hvert fald høre dem. Det kan vi der. Så. Du var dygtig. Ja, du var dygtig. Hvad?